Okay, hej. Nu er det jo jul, og jeg fik den her mus her. Razer Death Adder. Den kan jeg helt klart anbefale dig. Jeg ved ikke, om jeg kan anvende, men jeg kan i hvert fald godt lide den. Og min lillebror, han filmer for mig, fordi at jeg har ikke rigtig kamera, og jeg filmer for min mobil. Men jeg har lige haft den åben, så jeg ikke skulle til at gøre det og sådan. Men det var den her. Gør sådan her. Så trækker man den her. Ui, shit. Her. Prøv sådan lidt væk. Så er den herinde i. Og ja, den er rigtig stor mus. Så tager vi den lige. Fan. Godt, her har vi den. Super. Her i. Hvad er det her i? Jeg tror ikke rigtig, der er noget. Jo. Hvad er det? Klistermærker. Ja. Og her i tror jeg bare, det er noget manual. Sådan der. Billeder. Manual, det skal vi ikke bruge dyrt. Det her. Men, her er selve musen. Og ja, jeg kan lige bruge den til min computer. Og så se, kan jeg se her. Kan I se det her? For 2003, det er en gammel mus, men 2013 mener jeg. Så har den sådan nogle makro her. Men vi kan lige sætte den til min computer, så kan vi lige sådan, ja, fortælle lidt om den. Men vi hopper lige derover. Okay, så er vi herovre. Kan se her. Det er min gamle mus, og den er meget lille. Jeg skal se filmbaren. Der. Den er et stykke mindre, men den her, den er meget, meget mere sådan fast. Men her, I kan se, den lyser lidt. Jeg vil lige prøve at slukke den lys, så I kan se den ordentligt. Jeg kommer ikke lige til at se rigtigt, men jeg kan se, der lyser den. Ja, det er rigtig nice. Okay, men ja. Jeg vil sige, det her det er min bedste julegave. Den er lige gang med at slæde den der. Og jeg har selvfølgelig også fundet andet, men det er irrelevant for jer. Men jeg tænker, skal lige tænde igen der. Ja, det vil være for den her video, og håber, I har haft en god jul, og I skal gerne skrive ned i kommentaren, hvad I har fået, og der kommer flere unboxings lidt senere. Ikke? Så kommer også ud med en her, hvad han har fået. Men ja, vi ses. Hej hej.